Hej allesammen, og hjertelig velkommen til den her video, og hjertelig velkommen tilbage til min kanal. Mit navn er Ane, og hvis du ikke allerede følger mig, så synes jeg helt klart, at du skal gøre det. Like den her video, og så klokken til, så du får en notifikation hver gang, jeg lægger en ny video op. Jeg ved godt, at jeg ikke har lagt video op de sidste mange dage, men jeg har simpelthen haft alt for travlt. Men i dag der er det tid til fredagshesten, og vi skal selvfølgelig købe en ny hest. Og vi snakkede jo i sidste fredeshesten om, at jeg så købe en krigerhest. Men jeg har simpelthen ikke været inde og lave de her missioner, så jeg er så altså kun på 400. Så jeg mangler så altså en dag til, at jeg kan det her udstyr, og det er jeg mega ked af, og jeg ønsker meget. Men vi købte jo Petra i sidste fredagstesten, og så tænker jeg, så kan vi jo købe den her anden, som hedder i Jurysilse. Så, så jeg tænker, vi kan lige have en Petra P, og så kan vi smutte hen og se på den her anden magiske hest, som jeg tænker, vi skal have i dag. Okay, og vi har simpelthen en Petra P her, og det er vist noget med, at man kan gå ind på C her, og så kan man gøre så en test altid magisk. Og jeg kan bedst lide det i magisk form, så derfor tænker jeg bare, at vi skal lulle lidt rundt på den i magisk. Og oh, vi købte også kaninen her og sidste gang, så jeg tænker også, at den nye, vi skal have her i dag, også skal have en lille kanin. Men jeg synes, det er mega smart, at man ligesom kan være magisk hest, så tit man har lyst til, fordi jeg synes personligt selv, at den her i hvert fald er flottest i magisk form, og det synes jeg også med den her lyserøde tane, som er den der blomster i, den synes jeg også helt klart er flottest i magisk. Og så er der selvfølgelig andre, hvor jeg synes, de ikke er mega flotte i magisk, men så er det fedt, at man bare kan være den kedelige, normale, skjulte hest, når man har lyst til det. Men jeg ved også, at Twenik, hvis har lavet en video, hvor hun virkelig bare havde kæmpet for, at at der skulle være en knap til det. Så det er mega fedt, at der er kommet om det. Nå, men nu er vi ikke kommet, og her står Petra P., og så er der den her. I nys, som er her også, og den tænker jeg, vi skal have. Og siden den hedder noget med E, så tænker jeg, at vi skal finde et navn, der hedder noget med E, og noget, der passer til den her lille. Ej, jeg kunne virkelig godt tænke mig, at den hedder Purple Emerald, men det kan den ikke hedde, så jeg må lige lede videre. Okay, så nu har jeg fundet navnet Emberstone, og det betyder glødende sten, og jeg synes, at den er lidt en sten, og den gløder lidt, så jeg synes egentlig, at Emberstone, det er mega flot til den sej. Så... Lad os købe Irenis og kalde den Emberstone. Så lægge med din nye hest, din nye fine hest, for din hjemsel, du kan finde i sin bås, alt muligt held at lægge med din nye hest. Jamen, tusind tak, og nu har vi begge af de her magiske heste, og det er jo bare mega fedt. Så øh, nu tænker jeg, at vi skal tilbage til min sal, og så skal vi altså have fundet et sæt til den her Emberstone. Og jeg må sige, at jeg er virkelig blevet tilfreds med navnet. Og jeg synes virkelig, at det er flot og passer mega godt til den. Jeg har simpelthen kun én hest at starte med E. Det er jo crazy. Hvorfor har jeg kun én? Ej, det er altså lidt spøjst, at jeg kun har en, men den er mega flot i, i ikke-magisk form, vil jeg sige. Men vi skal jo selvfølgelig have den i sin magiske form, fordi så altså, jeg synes, at virkelig Emberstone ser så sej ud sådan her. Men inden vi går videre med videoen, så kan du lige gå ned i kommentaren og skrive, om jeg skal få købt kreahesten, forøsterhesten eller musikerhesten i næste fredagshesten. For jeg skal altså have en af de her tre raser heste. Og vi skal selvfølgelig have dem alle sammen på et tidspunkt. Men I kan lige gå ned og skrive i kommentaren, hvad I synes, jeg skal have først. Og så lover jeg, at jeg lige får lavet alle de her opgaver til dem, så jeg kan få alt udstyret. Nå, men nu skal vi finde et lille outfit til Emberstone. Og jeg har faktisk lidt overvejet, nej, jeg tænker, jeg gerne vil have noget lilla til, så vi, nej, ikke det her. Okay, så jeg synes, det er en lille bitte smule svær at farvekoordinere, men jeg er i gang med at finde et underlag, og jeg overvejer lidt, om den her passer til, men jeg føler også bare, at den er lidt for lys. Jeg synes, det var meget nemmere med den anden, jeg ikke husker, hvad hedder Petra P. Måske er den også lidt mere lysere den er lille. Ah. Okay, så jeg overvejer lidt, om jeg skal prøve at gå med en af de her hovedtøjer, der jeg tror, det vil passe godt til den. Men jeg overvejer også, om jeg skal tage det blå her, for jeg synes altså bare på en eller anden måde, at det er mega sødt til den. Men ej, det passer bare heller ikke med blå. Jeg synes, den er svær. Jeg vil ønske, der var sådan et hovedtøj, hvor der var lilla på, men det virker altså ikke, som om der er, og det er lidt nederen over. Det kunne ellers bare være mega sødt med det her sæt, men nej, nej, nej. Okay, så lige nu tror jeg, jeg kommer til at gå med det her nu en søde det her underlag, men jeg skal lige se, om jeg kan finde et andet hovedtøj, eller om jeg bare skal gå med det her lilla. Jeg synes, det er mega svært. Okay, så jeg tror, jeg kommer til at køre med det her hovedtøj, jeg ligesom har kigget lidt på fra starten. Det her ræbsnød, noget, jeg synes, det ser så mega flot ud til den her. Og så har jeg de her lille sløjfer og en sadel til sidst, så vi kan løbe ned og købe dyret. Så jeg tænker egentlig bare, at vi kæber alt det her, og så øh, er vi klar til at løbe ned og købe dyret. Og det bliver sådan altså en dyr omgang i dag, I kan se. Bare sløjfen koster 110 starkens, og selve dyret koster jo også sådan 400. Det er jo crazy. Så røg alle mine starkens der, og nu kan vi tage det her sæt på. Ej, hvor synes jeg bare, den er mega nuttet med det her. I må lige skrive kommentaren, hvad I synes. Jeg synes virkelig, at det er blevet sødt til den. Det, det er lige den stil. Men øh, nu skal vi ned og købe en lille bitte kanin til. Og endnu en plus ting ved, ved at man ligesom kan være magisk form lige så tit, man har lyst til. Nu behøver jeg ikke løbe et eller andet mega mærkeligt sted hen for at vise den skanger der i den flotte magiske form. Ej, jeg er virkelig glad for, at jeg bare hele tiden kan være magisk. Jeg tror, at folk de er mere glade for, at de kan være i den normale form, men jeg ved ikke, jeg synes bare, det er mega specielt, at, ligesom, at de ligesom er magiske heste. Jeg synes virkelig, at det har sin charme. Så er vi her, og nu er vi klar til 4, 400 stakens af. Men hvad gør vi ikke for en i kanin? Whoopsi dupsi, og så er den købt der engang. Lad os se den på. Ej, hvor er den bare mega nu, så prøv lige at se. Ej, jeg synes nu, at den er mere blå nu, men altså, ej, hvor synes jeg, den er mega nuttet. Prøv lige at se et outfit, vi har her, og en lille kanin til. Ej, jeg er virkelig blevet tilfreds med sættet, det må jeg sige. Jeg ville dog ønske, at den her rem, den var lilla i stedet for, men øh, sådan er det jo. Nå, men nu er det blevet tid til at se den gang af dig, og det tænker jeg egentlig bare, at vi går på den her fine lille mark der er her lige overfor. Men den er Nu er det jo ligesom en klej til den her hest, så... Vi kender den nok alle sammen den. Det er jo ligesom også kæft den her ras sidste uge. Men ja, den står meget og tramper lidt med sine store, store stenhår. Prøv lige se, hvor store de er. Jeg ved ikke, ej, hvor er det flot. Nå, men den kigger meget til siden. Der sker ikke så meget. Den sparker, jeg kan egentlig godt lide det. Det ligner meget en moonwalk og sådan. Da da, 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 Og den har hovedet lige ud, og det kan jeg virkelig godt lide. Lad os se den style her engang. Jeg elsker den stejl. På den hale. Jeg ved ikke lige, hvad der går mok her. Den lige pludselig sådan bare sådan... men jeg synes, at den spænder sådan foran. Der synes jeg, den er meget flot. Men den hale, den skal så... Der skal være lidt styr på den. Og lad os se den skridt. Jeg elsker den skridt. Jeg synes, det er så majestætisk, hvordan den bare løfter benene og tramper ned i jorden, og dens hale, der vifter. Og øh, jeg elsker den. Og lad os se dens gang. Jeg elsker også den trav. Jeg elsker, hvordan den går med benene. Jeg synes lidt, den minder om en fjordhest på en eller anden måde. Og nu er der sikkert nogle af jer, der tænker, Anna, hvad snakker du om? Men jeg ved ikke, den har bare sin charme. Sætter vi tempoet op. Jeg synes egentlig, den er meget fin. Altså, det kunne have været altså det kunne have været pænere, men det kunne også have været meget værre. Altså jeg synes virkelig, at den er flot i den skalop. Jeg ved ikke lige, hvad der skal for bagbenet dog. Jeg føler, at de løfter sig rimelig højt i forhold til, hvad de burde. Men jeg kan godt lide, hvordan den går med hovedet og sådan. Det er meget sødt. Og så da vi tager lidt op igen, så ja, jeg ved ikke, den er jeg ikke så vild med i forhold til din arbejdstest. Det ligner meget, at den er sådan lidt springklar, og det føler jeg bare, at den er for tung til kunden. Og så da vi tempoet lidt op igen, så ja, den er jeg heller ikke så vild med. Jeg føler, den taler, den er meget stiv, den, jeg ved ikke lige, ja, altså benene, det er flot. de, benene, de er flotte, men jeg ved ikke, jeg er ikke så vild med det. Og øh, lad os se, den spremser en gang, og den spremser, den kan jeg egentlig godt lide. Den er meget basic, der går Den gør i hvert fald ikke fuldstændig mok som nogle af de andre. Den falder lige så stille ned. Den halker dog ret meget amok. Men altså, det, det er jo fint nok. Det, det, har jeg ikke rigtig noget imod. Okay, og så lad os se den spring her engang. Vi kommer hen nu af springet, og lad os se engang her. Hop! Yes, ej, den spring, den er flot. Den gør ligesom det her med halen. Det kan jeg virkelig godt lide. Den springer også meget flot med forbenene, og så... Ja, så halen, der ligesom er med engang. Det kan jeg virkelig godt lide. Men nu har vi simpelthen fået Petro P og Emerald Stone. Jeg tror bare, at den her kommer til at blive kaldt Emerald Stone eller Glødende Sten. Og så har vi et lille kanin her. Den kan vi jo kalde Ember. Ah, Ej yeah, ja, de bliver kaldt æmper, store og lille æmper. Det er da meget sødt. Men der er egentlig ikke så meget mere for den her video end at sige tusind tak, fordi I har se med. Jeg ønsker dig mange gange, for jeg har været så inaktiv, men der har simpelthen været så mange ting, der har præget mig i mit liv lige for tiden. Men ja, yeah, jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi I har se med. Husk like, subscribe og så klokken til, så du får en notification, hver gang jeg lægger en ny video op. Og så ses vi egentlig bare i en næste video. Hej hej.